Har lugter af fyrværkeri i hvert fald. Hvad er det, vi skal i? Hold nu kæft, mand. Tak, James. Så tvæg, mand. Skål! Hold da om. Skal det? Velkommen til Flising Fredagsquiz 2023-finalen. Vi har samlet det forgangne års fredagsquiz-vinder, Som nu skal dyste om at blive vindernes vinder. Reglerne er som sædvanligt 1 point for Marke, 1 point for model. God kamp og godt nytår. Godt nytår. Er vi klar til at gætte? Det lyder som en Urus. Lamborghini Urus. Hvad tænker du? Jeg tænker noget V8. Ej, jeg tror, det må være noget Urus. Lamborghini Urus S. Lamborghini Urus Performante. Du kan prøve at komme og kigge. Yes, God start. God start. Du kan godt lige starte med at sige, om den sidder nogenlunde. Ja. Hold nu kæft. Så er det tid til hovedret. Det er... Kan jeg lige få sådan en dør, der åbner og lukker? Nej. Jo, kom nu lige. Nej, det er bare der. Åbn lige døren. Ja, det var helt klart noget Ferrari, det tror jeg. Jeg synes, det er noget... Jeg er i hvert fald noget Ferrari. Jeg tror, det er en 488 Spider. Det er Ferrari 488. Spider. Er det dit endelige bud? Ja. Må jeg tjekke? Sådan. Du skal nok prøve at være lidt længere tid om det. Det her det er jo tæt, det er spændende. Sidste runde. Fucking tavlig sag. Ja, okay. Det er i hvert fald ikke noget buller og brag. Den er svær. Den er svær. Ja, er rigtig svær. Er det en X545 i? Det er helt klart noget hybrid, siden han har så svært ved at starte den. Han sidder og fumler rundt, jo. Ja, men det er mit endelige gæt, fordi jeg kommer ikke længere. Nej, det kan sgu også være Den er svær. en Land Rover, Range Rover. Jeg synes, den er svær. Jeg har lyst til at sige en Mercedes E400. Jeg kan jo ikke sige, det kunne både være P550i og P510i. Skal jeg satse på den? Giver det plus eller minus? Kan vi sige, det kun giver plus? BMW 45 i. Jeg tror, det er Race One, men jeg siger den der godt GT. Bare for sjov skyld. Land Rover, Range Rover, P550. Ja. Fuck, sådan en fucking Q7'er. Altså, det er sløve Q7, mand. Ej, hvor er det nede. Godt, det står lige. Magnus, skal du fortælle os lige, hvad situationen er lige nu? Jamen Mikkel, han var jo så smart i en fart at skulle sige Urus Performante, og ikke Urus S, hvilket det var. Så det burde jo egentlig give en minuspoint. Trøstepræmien er at få en chance mere, ikke? Der holder en bil bag gardinet. Den starter. Og så er det den første, der trutter i hornet. Det tager jeg. Audi er OGT. Er det den igen? Det er sindssygt godt, det er det. Der er en vinder. Ej!